Hvordan? Det er tid til at spille Fortnite med Mathias, Simon og Bertram. Bertram og Mathias de har en YouTube-kanal, så link below for at se dem. Yes. Bro. Ja. Hej, velkommen til den her video, så skal vi lave noget som hedder minigames i Boxfight. Et sjovt spil i Boxfight. Det er bare Boxfight, hvor man sådan rigtig mange games. Find ud af det, når vi lige er inde i det. Så, nu er det tid til at spille nogle Boxfight. Ja, jeg klipper ind til jer derhen, dreng. Og boxfight. Så Ready up, dreng. Nej, Simon, prøv lige at holde kæft, dreng. Jeg skal Simon, prøv lige at sige noget. Simon! Det var fordi Simon slog ikke, den plejer altid at være så... Simon, sig lige noget, altså. Ej, han muted. Simon, tryk nu ready. Simon, kom nu, altså. Hvad er det, der sker? Jeg skulle lige halse min arm. Prøv lige at sige noget igen. Prøv lige at sige noget. Hej. Okay, jeg skruer lige Simon lidt ned. Det er alt for højt. Men det er fint nok, Simon, bare roligt. Vi skruer bare ned. Lad mig lige... Jeg tror, det er på grund af... Hvorfor synes jeg, det er sjovt at lave... Det er ordentligt grinerne at lave YouTube, synes jeg. Jeg er meget sådan, dreng. Jeg sagde hej, velkommen til. Min Fortnite. Jeg optager lige, når vi er inde igen. Jeg ved det. Hvor mange games skal vi tage der, dreng? Jeg optager skal vi se 15 minutter af det her, dreng? Så der er sådan en timer, hvor jeg kan... Så skal man også klippe. Ja. 20 minutter af. Det er 20 minutter, jeg ved, vi skal bare klippe. Man skal jo ikke klippe ind i de der games, dreng. Men man skal jo bare have det hele med. Det plejer man at gøre, synes jeg. Det er alt for mørkt. Okay, så er det 10 minutter. 10 minutter. Det er alt for lang tid, hvis det... Så bliver det alt for kedeligt, tænker jeg. Jeg laver bare en 5 minutter lang video. Jeg siger, hvornår vi Er det her? stopper. Og jeg skal lige se min intro, fordi jeg kommer ind. Jeg tror, jeg lægger en boks med video, men så. Men der kan også være det mærke, hvis vi uploader det samme hos alle. Kan jeg ikke få en boks med video? Jeg ligger med den her anden video. Jeg vil gerne have... Nej, jeg poster bare en billede. Jeg vil gerne... Ja, det gør jeg også. Nå, men altså, det er bare lidt mærkeligt, så er der jo ingen... Når jeg har også mange af mine venner. Nej, fordi så er det sådan, hvis du nu laver et fucking godt piece, så kan du se fra begge ender, hvis du... Men så skal du kigge på begge kanaler. Så får vi begge to views. Alting er åbenbart gaming, ja. Kæft, altså. I don't give a shit. Er der mange, Jeg Mathias? overvejer at købe den der Slim Jeg Station. skal lige se. Så er vi ikke gamer, og så skal vi... Nå, det er... Ja, det er endnu andet. Og vi skal vælge, så... Ja, jeg vælger flåslapper. Ja, flåslapper. Den er altid sjov. Okay, se, så skal man hoppe rundt og prøve at shotgun hinanden. Nå. Jeg har aimbot, bro. Nej. Så laver jeg en reverse igen. Okay, det var ret dårligt. Okay, så Ja, kom. Hvis du bare med fight, så kom. I don't give a shit. Ja, Mathias. Ja. Hvorfor er Mathias oven på? Nej, det er det, Mathias. Det er fordi, det er hans yndlingsgame mode. Nå. Hvor fuck er du henne? Nå, er det. Ja, jeg kan bare ikke finde noget at ramme. Min er bare normal, altså. Bro, er du stadig... Du går bare ud, så. Jeg føler, at jeg ramte. Ja, godt nok. Godt lavet. Okay, Simon muter igen. Han larmer også meget. Har du 200 elementer? Jeg har 40. Det er fordi, det er hele vejen rundt. Altså, det... Nej, det gør det ikke bedre. Det gør det, da så er han bare bedre. First person. Det er content.
Nej, så kan du sponsorere det jo. Men hvad er det så? Hold op, en sinds bliver høj. Simon ikke virkelig der? Det er fordi Simon, han følte sig mobbet sikkert. Jeg kan ikke se noget for den der rampe, der står. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Fuck det der dæk. Kom igen, dreng. Ja, det der kommer ikke til at være i min video. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja, det kan jo til at være min. Nej, så skal jeg lave sådan en rage. Nej, jeg er sådan en race clip. Fuldstændig. Shop, nej, edit Kors. course. Den er så grineren. Ja, den er faktisk fin. Jeg føler bare, at jeg kan høre Simon fordi lytter ham næsten. Men dreng, er det, når det, hvor man har alle ellers? Jeg tror måske. Det er ordentligt grineren. Nå nej, det betyder, at du har alle mine væk. Ej, hvor bøsse, altså. Så sidder de og venter. Så kommer edit. Så tager du min fucking edit. Jeg tænkte chance. Det gør jeg ikke. Nej, kan. Jeg har også et godt boxfight, hvor man får sådan nogle... Ej, det er fandme dårligt, jeg har. Nej, det er anderledes. Kom så, Mathias. Overvej lige, hvis en af os får sådan 500 visninger. Det gør jeg sikkert. Jeg har fået 600 millioner. Nej, det hedder Nora, som Nora virkelig bedst Simon. Ja. Hvordan står der i Jamland? Ja, det ved jeg heller ikke, det stod der. Nogle gange er det lidt lidt. Mm. Men hvis I gerne vil sige noget andet, Flottet. så er det okay. Hvis I gerne vil sige Flot. noget andet på vores kanaler, så kan I bare sige til. Fordi jeg har Ja, jeg har GTA, jeg har CS, jeg har alt muligt. Nej, Så- jeg Jeg skriver i kommentarerne, om I vil vil have gerne noget. lave sådan noget. For sjov. Vi kan lave GTA, hvis I kan lide det. Alt det, I kan lide. Hvorfor har jeg... Hvorfor er jeg god til det her? Det er bådespålet. Hvorfor er jeg Nej! Kan det er jeg godt danse? Nej, lavet. kan jeg danse? Nå, okay. Nej, ikke i vand. Allah, da. Okay. Spiller med muserne. Hold da kæft, min sæs for højt der. Flot. Icy feet. Der er Icy jo ikke feet. sjov i den her. Ice. Ice! Nej, jeg kunne til at ødelægge min væg! Det gør jeg. Nej, jeg er så dum. Sutten. Hold da kæft. Det gider jeg ikke, det der. Hvad? Hvad er det der? Hvad er det der? Nå. Hey, et pussy, hvis du ikke tørre noget andet. Så skal der nok rushe her. Sutten. Fuck, jeg gør det egentlig. Det er med overback på. Jeg har ikke nogen skud, så jeg er nødt til at pickaxe. Hvorfor? Nå, man får bare skud, hvis man dræber. Ja, så jeg har kun et skud. Men hvis jeg gerne vil prøve at være med i minigames, jeg ved ikke med de andre, men deres kanaler, så må jeg gerne være med i minigames. Elimination. Eller sådan noget, hvor man tager en Nej, level 1, ikke. og så kan jeg måske komme op på kanalen. Okay, det er det. Vi har ikke kommet efter, Simon. Nej, lad os lige dræbe Simon. Ja, vi dræbte Simon. Yay, så du bare dræb mig. Så lad os tage Felix. Hvad på? Jamen, du går jo efter mig, mand. Der kun er virkelig en HP. Hvis du ikke vinder nu, er du nok den dårligste. Ja. Jeg gik ikke engang efter dig, Cole. Ej, jeg kan ikke finde ud af det. Jeg er noget ved. Hvad er det noget af ham? Han er sådan 200 HP. Det er ikke lov. Nej, jeg er fandme ikke. Jeg er sådan 100. Jeg har lige ramt dig på 100. Ramt på 108, altså. Ja, der. Du kunne Jeg også var have 100. Jamen, jeg
Jeg var, nej, jeg var på 111. Sådan 111, ja. Han fløjter bare. Jeg tænker også, skal vi tage 2 games med dig? Og så... Jeg har 2 games med. Og med catch. Nej, Pokéball. Vi skal Catch. ikke se Ja, det. Eller, Det er sådan. vi har sgu da ikke catch. Jeg begynder på PTSD for Pokéballs. Der er kun. Nå, så lige der. Fuck! Nej! Hvordan fuck er du stadig i live? Det er sådan også tykket. Jeg gør det. Hvad? Hallo, jeg... Altså, din trigger er din finger. Din fucking... Simon, altså, optager du? Jeg tror heller ikke, der er nogen, der vil se, har bare spammet af assault hele tiden, uden at gøre noget andet. Jeg tror heller ikke, der er nogen, der vil se KGB Pokéball. Jeg vil faktisk gerne lige se Bakos point of view. Åh nej, Bakos. Simon, altså... Bro, altså, det der det er bare så kedeligt gameplay, Simon. Så som jeg kan høre, så er Simon faktisk en meget voldsom mand. Som jeg kan høre. Han mobber alle sammen. Ej, det klipper jeg sgu ud. Det Det gør Ja, det klipper jeg også ud. Det klipper jeg også ud. jeg gider ikke. hvad er det, der? Jeg prøver på clips også. På vlogs. Hey, Vlogdas! Okay, det her, det er godt nok et mærkeligt cross her. Jamen, jeg er mit eget hus. Så de tager mig lidt. Bro, altså... Hvorfor har han fisk? Jeg har en fisk, som... Jeg har en fucking fisk, altså. Skidt op på Bakos har en What the fisk. fuck, det har jeg også. Det Simon har. Jeg Nu har har jeg det dot. sådan. Nu har jeg dot. Simon har et godt crosser. Bortset lige fra, at han er på controller. Så her ser vi Mathias. Simon han laver lige tornado. Øj, hvor skal Simon hen? Han vender sig bare om, altså. Hvad er det der med crasher? Jeg holder bare ude. Hvad? Jeg føler bare, at Simon ikke gør så svær på Mathiasen. Nej. Jeg føler, jeg Det er dårligt. har secret relationship for sig selv. Bare for sig selv. Jeg skal lige... Men tak for at se med i den her video. Jeg tror... Det er ikke... Nej, lad os lige spille det her. Jamen, jeg gør det for min, fordi at jeg er alt for kedeligt. Infinite Blade. Infinite Blade. Ja. Farvel. Så Jeg skal lige have... Okay, det er kun med effekt. jeg vil sige Det er farvel. sidste game. Vi Sidste game. ses. Sidste game. Her. Det var det med. Ja, nu er jeg færdig. Okay. Mathias, fuck dig.